I dag skal vi spille Coco Crazy, som er det klassiske børnespil fra 90'erne. Men det er vel stadig den, der kan lave det bedste abeansigt som starter, er det ikke det? Det er det lige præcis. Coco Crazy er et familie- og børnespil, hvor det gælder... Hvad var det? Hej så venner! Nu skal jeg lære jer at spille Coco Crazy! Hvordan spiller man? Fortæl løs! Det er super nemt! Den spiller, som først samler 6 aber i forskellige farver, vinder spillet! Og nu tilbage til Morten og Camilla! Okay, det var så nogle aber, der lige forklarede, hvad spillet gik på. Fedt! Lad os gå videre. Sådan her spiller du Coco Crazy. Hver spiller slår på skift med terningen og gør det, som terningen viser. Viser terningen et spørgsmålstegn, peger du på en kokosnød, siger en farve, kigger i skjul, er det den rigtige farve, som du har sagt, tager du din første abe, og dermed er spillet i gang. Hvis du slår det her symbol med en firkant og en pil på, så betyder det, at du må vende brættet en halv omgang. Blander terningen på øjnene, må alle spillerne vælge en kokosnød, kigge, huske farven, sæt den tilbage på sin plads. Lander terningen på det her bytteikon, så må hver spiller på skift bytte rundt på 2 kokosnødder, sådan her. Lander terningen på abeansigtet, må du enten bytte, kigge eller gætte. Sådan her slutter Coco Crazy. Terningen den går på tur, indtil der er én spiller, som har fået alle 6 forskellige farver aber. Der er en grund til, at Coco Crazy er en klassiker, og at det er blevet genudgivet. Det er nemlig et helt fantastisk familie- og børnespil. Det er et huskespil, hvor børnene lærer at skal huske farverne, og samtidig skal de holde på en hemmelighed og vente på, at det bliver deres tur. Og så er det altså også rigtig godt at bruge som legetøj. Det gjorde jeg i hvert fald, da jeg var barn. Det var klassikeren Coco Crazy. Tak for i dag. Vi ses.